Hej allesammen, Nick Martin fra lavdinegnhjemmeside.dk. Velkommen tilbage. I den her video, der vil jeg... Det bliver en kort video, for jeg vil vise, hvor nemt det er at oprette sider i WordPress. Jeg er logget ind i mit kontrolpanel. Jeg vælger sider og tilføj ny. Og det der med sider, det er, at de er sådan set statiske. De ændrer sig ikke på samme måde som indlæg gør. Altså når du laver en side, så er det fordi, du typisk har en side som kontakt, hvor du gerne vil give din besøgende mulighed for at kontakte dig. Her deler jeg kontaktmuligheder med mine besøgende. Sådan der. I en anden video, eller en senere video, så viser jeg, hvordan I får tilføjet en kontaktformular her. Så på nøjagtig samme måde med indlæg, titel, tekst, og herude har I de samme stort set muligheder. Jeg vælger bare at udgive mig det samme, for ligesom at få en side ind. Og hvis jeg går tilbage nu til alle sider, så kan I se, at jeg har en side, der hedder kontakt. Jeg vil egentlig gerne tilføje en mere, og det er en typisk om Nick Martin side, eller det er sådan en om den her hjemmeside. Og her skriver jeg typisk lidt omkring hjemmesiden eller projektet, som jeg er i gang med. Sådan der. Igen udgiv som standardskabelon. Og hvis jeg går tilbage til, så kan I se, at jeg har en kontakt og en om Nick Martin. Og hvis jeg vælger heroppe på hjemmesidenavnet, så kan jeg sige besøg hjemmeside. Her kan I også se kontakt og om Nick Martin. Så super nemt, på nøjagtig samme måde som indlæg. Sider bliver oprettet på samme måde. Og i de efterfølgende par videoer, så vil jeg vise jer forskellen mellem sider og indlæg, så det er lidt mere tydeligt. Det var alt for nu. Tak for denne gang, og vi ses i en af de næste videoer.